Godt. Der er fjenden, der er en fjende. Here, you drive this thing. For helvede, mand. Jeg er fucking lort. Okay, jeg tager lige sådan en bil der med, at du spawner bare på mig. Hvad fuck laver jeg nu, man? Jeg måske springe mig selv, fordi jeg kommer til at stå på fucking forkert. Fucking fuck fucker fucking fuck fuck knap. Bare spawn på mig, når det er. Sæt den i bilen, sæt den i bilen, indtil der kommer nogen. Nej, for det er fandme godt at have, det er fandme godt at have en maskingevær, hvis det er. Fordi så dør du selv meget hurtigt. Nu skal du bare lige se her. Der! Okay, der kommer mange fjender forud, forud. Dø! Ud, ud, okay, godt. Vi skal bare være sikre på, at de var døde. Jamen, hvis du har sagt, at de vil hoppe ud, så vil jeg hoppe ud selv og lagt mig ned. Der vælte broen, kan jeg høre. Eller et jordskæld, eller hvad fanden er det? Der! Jeg fik ham! Jeg fik T. Nielsen! Roadkill, bitch! Hej, Oliver Larsen. Og for helvede, det var en, der skød mig. Jeg vender lige hurtigt om. Nå, en god idé, vi bare går her. Yep, okay. Vi kører bare ind i ham. What the fuck, så bremser bilen bare op. Okay, der er fandme to ud af bilen, ja. Suspect transport chopper sighted. Godt, så ham den anden. Der bremser jeg bare, der hopper jeg ud. Jeg fik dem. Jeg kommer med ind igen, jo, okay. Hey, you drive. Bare hold cirkel, hold cirkel ind. Jeg forstår musikken væk, sådan der, kører du bare. Fuck, det er fedt der. Ja, jeg havde sådan noget skrevet med Lars, men jeg troede, at politiet skulle køre ordentligt. Fuck, vi skal op ad der. Bare drej dig skarpt til venstre her. Og så kør lige op, bare kør lige op. Han er lige forude. Og så bare til højre. Vent, stop, brems. Sådan der, okay. Bare vent, bilen springer, stop. Kør. Bare kør. Jamen bare kør lige stille. Bare sådan du ikke bliver ramt, kør derind, ja. Så kører du nedad, kør nedad, for vi skal ikke opad. Okay, vend om, bare kør lige ud. Og så til højre. What the fuck. Og så når vi kaster, skal vi dreje til højre igen. Men venstre. Eller okay, vi kan godt køre ned her. Jo, det kan vi. Sådan. Nej, ikke hvis du kører ordentligt. Eller kører ud. Så kører vi efter E.
Og det er til højre her. Og så bare send sirenen. Pas på, pas på, der er mange, der er mange her. Her skal jeg ikke dø. Ud, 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 ud. Her. Her. Ud, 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 jeg skal have mig med. Move it, officer. Hop nu ud. For Gud. Jeg forstår ikke. Jeg har et godt opdaget. Okay, drive this thing. Fucking idiot. Har du ammo? Jeg har i hvert fald liv her, hvis der er noget. Kom, vi løber op ad her. Nu skal du bare se, vi løber op på den højeste bygning. Kom ind. Nej, vi rejser videre til næste bygning, så tager vi ned, så tager vi deres bil. Er det ikke bare... Lounge. Woo! Kom med mig, du er ikke skyde, du afslår vores position med Asger, du bruger et skud. Hip, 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 hip. Det var sådan hip, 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 hip. Det ved du ikke en skid om, jeg løber der bare. Det kan være, der var en herovre på den anden side. Nej, de skal ikke... Hvem skal køre dig? Nå, okay. Det kan jeg lige nu, ja. Okay, så I står på den anden side af bygningen her. Jeg falder, og jeg håber fandme bare ikke, at jeg falder ned. Åh, oh, fuck! Jeg når ikke derovre. Ej! Jeg kommer ned til dig! Ej, okay, min vores ven er døde. Og der er en ond. Fuck, der er mange! Skud! Flikker! Flikker! Jeg holder mig i live, jeg holder mig i live! Jeg fik lige en med en granat. Jeg har to skud tilbage. Jeg kommer. Hold dig i live, hold dig i live. Jeg tager dig selv helikopter. Jeg kommer nu. Et sekund. Jeg kommer nu! Ja! Ja! Har du taget deres helikopter? Ja! Okay, fuck, vi fik dræbt hele teamet, vi fik dræbt det hele deres team næsten nu. Ja, det var dig, der dræbte den. Jeg hit mig den to gange eller sådan noget. Ud! Take over here! Du bare jumpet! Ja. Du fucking psykopat ude, mand. Yep. Okay, jeg er ligeglad. Jeg køber det her spil. Sådan gør man det. Fuck, det her, det skal vi spille noget mere, og det var der fængeligt vinder. 10-4, mand. 10-4 score. 9-5. Fuck, den bane, den er fucking. Fuck, vi var gode den med bil, mand. Fuck, jeg var god til bil. Jeg fik bare masser af XP på bilen nu, mand. Ja, yeah, du kører hele tiden. Og jeg kunne bare... Bang, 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 bang. Jeg kørte bare 2 eller 3 over lige på en gang. Sådan rap, rap. Ja, det var awesome. Fuck, jeg har kun 10 minutter at spille endnu, før jeg skal slukke, men så kan vi lige... Måske lige hurtigt tage... Vi kan lige hurtigt køre flere ned her, hurtigt. Det lyder bare sjovt. Vi kan lige hurtigt ned og køre flere ned. Så klarer vi det hele. bare rampen, så er vi sikre på, at vi overlever. Okay, er du klar? Du tager en bil. Jeg joiner dig. Jeg har valgt den første sedan. Den første af dem, der man kan vælge øverst. Første til venstre. Du kan bare se, når vi spawner, skal du bare se, når, hvem der er. Fuck, der går lang tid. Så jeg vælger dem der med shotgun, for så kan jeg nemlig, hvad hedder det nu? Du kan bare køre. Og kører vi den her vej. Okay, jeg kører bare stille og roligt nu. Se, jeg kan drifte det hele. Vi skal køre på vores... Hvorfor har jeg ikke Iron Sight på mere? Fordi du er på et andet hold. Det kan du også ikke, du godt stoppe på, hvis du vil. Fuck nu. Så
Tryk kryds. Kom om foran. Hey, krøllebølle. Hey, hvad så? Lad os sætte musik på. Her, der er nogle fjender her. Der er nogle fjender her, Olle, med at du kommer ind til. De er forude. De er forude. Tanken er spildt. Skyd. Han døde, Svendsen døde. Vores kammerat døde. Han... Ah, forude. Gør for helvede. Jeg bakker. Nej, der er en police. Jeg fik en bronze. Forude. Jeg er død. Jeg skød med alle sammen med shotgun. Mener du det? Ja, jeg skød alle sammen med shotgun. Hold nu kæft. Jeg fik en stjerne for at skrabe det alle sammen med shotgun. Fik jeg en stjerne for at få mange kills med. Vi næste gang, vælg mekaniker eller noget, eller nej, glem det. Vi finder bare en ny bil. Det er et gasmask. Åh! Jeg har lige købt gasmask. Okay, Bastian, kig på mig. What? Ja, okay, der kommer tankernes bil. Der kommer politibil over det hele. Hvad? Jeg fik det. Nej! Fuck, jeg fik lige to, tror jeg. Ej, jeg døde den der lille lortehåndpistol. Okay, bare spawn på mig, når det er. Ja. Ej, okay, vi kan tage dem. Det ved vi. Så, Bastian. Du kan bare blive ind i bilen, indtil jeg ser nu. Indtil jeg ser nogen. Okay. Og med det, så er det nu. Det var en, der kørte vores ven ned. Jeg vender om, så du kan skyde dem. Sikke en. Jamen, jeg vender lige om, så du lige kan... Vi tager deres politibil. Der kommer okay, altså nogen. Flabbet. Der kommer nogen nu. Ja, kør, hvad er I? Det ved jeg ikke, men de er døde nu. Ah, politibilen! Pas på! Løv. Der kommer nogen bagved os. Åh, for helvede! Dem fik jeg også! Fuck, jeg røgn for $9,000 og på 17.000 på et minut. Gjorde du? Jeg har lige røgnet op på det fra nu af, og jeg før havde kun 9.000, og nu har jeg 17.000. Og det er bare ved at gøre det her. Pas på. Ikke dø. Jeg kommer nu ved dig om... Nu! Der var en endnu. Han var bare død. Tag ham ind. Så kan vi lastbil lidt. Er det dig, der sidder i lastbilen? Jeg anede ikke engang, det var dig. Der er fjender forude. Er der? Ej. Er det død? Skill from DK. Øj, det var sgu da en dansker. Du spawner bare på mig, jeg spawner bare ude på en eller anden, og så hopper jeg ud af bilen. Ja. Sådan her. Der kommer nogen mod os nu. Ja, her nu. Nej! Ej, jeg dør lige bagefter. Jeg skulle lige begge to. Vi spawner så døde. Han hedder Puha. Okay, jeg ved hvad vi gør. Du spawner på mig. Nej, du spawner. Ja, jeg skal lige have en helikopter. Nej, tryk lige kryds, jeg skal styre den. Der flyver op på det højeste hus, og så tager vi fra hus til hus. Okay. Jeg håber, du kan flyve sådan en her. Kan, jeg kan prøve. Nej, vi flyver ind i en sorte bygning. Pas på. Nej! De fuck over. Hvad kaldte du mig? Undskyld. Mor. Firkant. Ja, det kunne jeg da regne ud efter, så som du flyver.
Ja. Ah. Okay, her. Hep, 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 hep. Hep, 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 hep. Au. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det her. Jeg synes bare, det er sjovt. Hey, en crossbow. Nej, men det er ikke en crossbow. Det er for at kunne... Prøv at trykke på dit eget våben. Trekant. Så gør vi lige hurtigt, lad os sige, sådan her. Nå, det kommer der ikke noget af. Jeg prøver lige igen. Jeg tror bare, det skal være... Der. Sådan der. Pas på, der er ham foran mig. Kig bag dig. Ej, sgu det der, skal... Ej, det der, skal fjerne snoren. Bloodbaster. Hvad kaldte du mig? Jeg kommer ned. Men det kan jeg godt se. Jeg kommer bare se. Slask. Jeg kommer bil. Jeg blev påkørt. Du kørte ned. Jeg fik en. Hey, jeg tager en motor, så kører vi elevatoren op, så kører vi ud over kanten. Ej, hvad laver jeg? Bare lige tage en motor. Bare tage en, så. Spawn på dem hurtigt. Pas på! Jeg kører foran. Nej, au! Got that one. Skal du spawn på mig, fælde? Nå, ja. Jeg kan ikke huske, hvilken bygning her, vi kan tage elevator op i. One of us is hit! Det er der ikke, men det bliver nødt til at skøre, fordi der kommer altså nogen snart, sikkert. Den her ved jeg, du kan. Den her kan du der. Give me a ride, man. Er du sikker? Nej. Jo, hvad så? Har du lige fået en ned? Det var åbent før. Det var ikke den her. Der var en bil. Vi skyder ikke. Vi skal nemlig derop, før de opdager os. Her måske. Jo, her. Okay, jeg tænder den. Bare fordi vi sidder nu på motorcyklen. What the fuck? Sæt dig på! Hey, vi er på vej! Sæt dig på! Nej, vi venter lige. Sådan. Okay, kom. Bare gå ud. Kom, jeg beskytter dig så på vejen imens. Men kom nu bare, der er ikke nogen herop. Det kommer ikke nogen herop. Det kan sgu da godt være. Det ved du sgu da ikke, om der er. Jo, fordi de render rundt i jeres bil som små pattebørn dernede. Ej, prøv at tænke på dem, der kigger op, så kommer det bare småsyn. Næ. Hvad fanden laver du? Au! Lad os gå. Nej, prøv at se mig, jeg kommer på trappen. Okay. LOL! Du kørte lige ud, din baghjul rørte engang. Okay, der er en anden, der sidder bagpå. Øj, du kører baghjul. Op ad væggen. Jeg ved, han bliver på, fordi han vil gerne med udover. Er det, vil han eller hvad? Det tror jeg, for han bliver bare på. Okay, sæt dig på hurtigt. Hvad skal man Battlefield Hardline? Der skal man bare røve. Er det brat? Ja. Ses din fucking spasser! What, man overlevet? Jeg elsker lige hoppet af for at undgå det. Ah! Hey! Okay, på motorcyklen. Jeg fik en! Jeg hjælp dig. En mere, siger han. Min mand sagde han, der var en mere på den end. Au. Jeg fik ham! Nå, vi fik ham begge to, for vi hjalp hinanden. Jeg så, hvordan vi fik ham selv på begge to. Hvem er det egentlig, der fik ham? Nej, det gjorde du, men jeg fik assist. Det var mig, fordi der stod ham der gade. Men jeg fik assist, i hvert fald. Værsgo, nu fik du dem, ikke? Det er ham der fucking DQ. Undskyld. Det er dig, vel, din busse. Undskyld. Ja. Jeg tager bare en bil, og bare lidt, du har bare spawnet på mig. Jeg tager shotgun nu, okay? Det har jeg også.
Der kommer den første. Hæng ud af vinduet, bøsserøm. Der! Hvad? Er de kørt forbi, eller? Nej, de sprang i luften. De sprang i luften. Det er ham skilder.dk der. Ja, jeg har fortalt det om mine fans, så slap af. Det handler bare om at røve, og så det er sådan noget ligesom almindeligt Battlefield, bare hvor man handler om at røve biler og banker og sådan noget. Bare lidt mere action. Det er faktisk... Det er mega fedt det her, hvor man kører rundt i biler. Ej, ja, allerede. Sådan biler og alt det. Fuck, jeg glemte at være politi igen, bare... Og jeg og Oliver Larsen, du spurgte... Ja, det er faktisk politiet, der er sjov, ja. Oliver, du spurgte om spillet, det var fedt, det er mega fedt. Ærgerligt, det kun er en beta. Jeg er ligeglad, jeg køber i fulde. Det gør jeg også. Det er ikke sjovt. Oh nej, nu skal vi spille den anden, den der Dust Bowl. Dust Bowl? Den der Sandbound. No. Der tager vi bare maskingevær. Jeg tager maskingevær. Er det også med sådan noget her, eller hvad? Hvor de kører rundt, eller hvad? Ja, hvor det er med han om at stjæle biler, det. No, fuck hvor fed. Hvis jeg er sådan der gang, fuck man, det vil jeg begynde at spille noget mere, fordi folk de camper jo ikke. Det er mere om at rushe hinanden, faktisk. Rushe hinanden egentlig, så meget som overhovedet muligt og grusomt. Jeg har valgt en bil. Lidt at knippe hinanden i røven. Og så har jeg valgt den her med armor, så kan du vælge maskingeværet. Så kan du skal ikke give dig ammo. Jeg tager altså lige lygten fra, jeg gider slet ikke have den på. Hvad er det så? Du kommer bare ind i min bil, når du vil. Ja, hold on. Jeg prøver i hvert fald at hold on, fordi jeg vil virkelig gerne ind i kampen med det samme. Ja. Men jeg skal til at gå. Nå? Jeg skal til at gå. Hvorfor? Hvor skal du gå hen? Jeg skal til at slukke ned. Nej vel. Jo. Why the fuck? Kan du spørge om du ikke må spille den her færdig bare? Nej, det må du ikke. Ikke når det er hvad? Ikke sådan, sådan er ikke hos mig, sådan virker det ikke hos mig. Nå. Ej, sådan en bil har jeg ikke kørt i før. Okay, hæng ud af vinduet. Okay, det gør du allerede. Forbered dig. Der er en ude på vejen. Skyd ham. Man skulle lige have ham. Men det fik jeg så ikke, du fik ham. Ja, det var bare lige at skyde en lille og så blev ude med at forvirre ham ved at stå skyde forbi. Okay, han tog vores bil, Der fik jeg en. Jeg fik bad boy. Du kørte ham ned. Ja, sådan er politiet i verden. De kører mennesker ned, det jeg kan. Skyd bilen. Skyd gennem vinduerne. Bare skyd gennem vinduerne. Det hænger ud af vinduerne, det hele. Jeg prøver at undgå de der bomber, der. Ud af bilen. Okay, jeg tager tankeglasbilen. Vi jager dem i den. Her kommer vi, bøsser. Fuck, det er virkelig fedt at køre lastbil her også. Jeg synes virkelig godt, de må tænke sig. Okay, ud. Okay, you drive the thing. Fuck, jeg døde. Jeg fik ham der par her. Han slog dig ned. Jeg fik par her igen. Gjorde han. Var der ikke en, han slog dig ned, eller hvad? Nej, vi tager lige en politi-interceptor, hvor der kun kan være to i. Det er virkelig den måde, man kører på, det ser virkelig fedt ud. Okay, på det der tidspunkt, hvis jeg gider, kan det der... Fucking irriterende. Okay, så er jeg klar. Nu prøver jeg lige det her. Lad være med at bruge skuddene, mand. Nej, jeg skal bare lige høre den, det er bare lige det. Men jeg tror, den her den sprayer fucking meget, den der. Jamen det gør den jo også, du vil lige så godt tage lyde dem, og når jeg skærer den mere. Here, you drive the thing.
Og da kæft, man, det var fandme noget af en vending. Altså, jeg er klar med en granat. Fuck hun med en granatkaster. Okay, jeg kører helt op bagved dem. Fuck, det virkelig fedt med den her jagt her, sådan noget her. Ja. I hvert fald, når man har nogen at snakke med og spille med, hvor man sidder og gør det sammen. Vogn 82, vogn 82, vi eftersætter en gul varevogn, der kører mod North Far Away på vogn 47. Vi beder om forstærkninger. Bag os! Det er godt, men... Ja, ja, men... Pas på, det går efter dig nu. Oh, hvis du kan holde heldig. Nå. Jeg er oppe ude. Fuck, det er bare unfair, det der, hvor der var sådan en bil, hvor der var fem i nærmest. Bare... I wanna boom. Okay, jeg tager bare en bil mere. Ja. Drive, motherfucker. Vogn 84, 84, vi har en undslukket gul varevogn ude på motorvejen. Vi beder om forstærkninger. Det lyder sådan fortæller, man, eller sådan noget. Det lyder fucking andre. Tror du ikke, hallo? Kan man være mere i det her spil? Det er du. Du er en nej. Ad dit hoved, det drejte hele vejen rundt. Det var sådan hele vejen rundt. Altså ligesom en ule. Så drejte dit hoved rundt lige før. Dem foran os. Der er nogen foran os i bilen og skyder. Med dem fra før. Ja. Vi tager bare en genvej. Det drejer, vi tager en genvej. Vi har også politiet 100 værdier. Og for bag os, de er også... Men lad være med at tage ham, der er bag os. Det var bare en, der hoppede ud. Fuck, det er godt. Jeg har brug for liv helt vildt. Jeg tager mig alligevel, fordi vi... Jeg har mange unge herovre. Nu har jeg 100 liv igen. Jeg er virkelig bange. Fandt ham der af, jeg lidt efter. Jeg fik ham! Nej! Fuck! Et skud! Nå, jeg fik ham. Nej! Jeg fik ham, ja, okay, jeg fik ham. Fuck, det var det med kammerater. Jeg skal begynde at fucking have nogle flere penge, men... Okay, jeg tager så shotgun igen. Der var nemlig en. Det var nemlig derfor, at jeg hoppede ud. Hvor er han henne? Vi tager B'eren. Vi tager B'eren. Foran os, foran os. Ja, jeg er bag os også. Ja, jeg kommer ind nu. Fordi jeg lige skulle have ham der, fordi jeg svarer, han har skudt os. Okay, prøv at se. Jeg prøver, at vi kører efter B'eren. Det kører jeg herover efter. Okay, jeg har shotgun, og jeg er klar. I'm fucking hold up, fucking ready, Eddie. With my store for Bugatti, Hardy. Yo! Oh, fuck, man fed lyd, det der. Ja. Og her. Hvad er klokken? Ja, hvornår er du hjemme i morgen? Det ved jeg ikke. Nok ved 4-tiden. Altså 3-tiden er jeg nok. Skal ud med avis, så skal jeg lige lave nogle lektier. Okay. Okay. Så du hørte lidt den politiradion der. Hørte du politiradion? Ja, jeg hørte den, men jeg hørte ikke, hvad fanden han sagde. Han sagde, at vi eftersætter en bil, vi har brug for forstærkninger. Så det er den forstærkning, vi er. Nå, ja. Ah! Men ikke så god til at køre det, så lige det. Ja. Okay. Så fedt. Okay. Forbereder på B'eren. Jeg tager den der. Der kommer der en forude. Jeg fik ham. Jeg fik Koma Claus. Hvad ved os? Han hedder Koma Claus. Gør han? Så ja, B'er. Koma Claus, den der. Han. Vi tager den fra den anden vej af. Okay, jeg fik 150 for det der take-down. Nej! Far, han slukker. Han trykker på knappen nu. Siger han. Forud. Oh! Okay, you drop.
Jeg fik ham sgu da. Jeg faldt ud. Hvorfor mangler vi i vores bagagerum? Fordi du kan fandme ikke finde ud af at køre bil rigtigt. Nej, men jeg venter bare lige. Der kommer en til, der kommer en til. Hvad så du, hvad jeg gjorde? Nej. Jeg kørte ud foran den. Oh, han rammer lige hovedet. Han rammer lige maven med den der granatskyder. Seriøst? Jamen, vi holdt derhenne jo. Og så kommer jeg ud foran dem, så kommer jeg bare og kører ind i dem. Okay, bliv hvor du er. Hvis du bliver, hvor ja, du er, så... Jeg håber, du kan give mig liv. Jeg håber, du kan give mig... Fuck, det her er du ikke. Nej, men jeg kommer ned, så der hænder dig min bil. Hvorfor gør du det? Hvorfor fanden spawner du bare med mig? Fordi så kan vi tage en bil, og så køre rundt igen. Bare se, når du kører en bil med sirene, kom forbi dig. Jeg fik en hel bil, jeg fik en hel bil nu. De prøvede at dræbe mig, så fik jeg hele bilen. Det kan godt være, at bilen er lidt halvskadet. Du skynder dig ud på vejen. Hvor er du? Jeg er der nu. Løb ud. Den, okay, der, væk. Der er ild i den. Der er ild i den. Gem dig. Dækning. Det gør jeg også. Jeg løber tilbage til ligesom før. Fuck, det er fedt det her. Bag dig, du bliver nødt til at lægge dig ned, eller så kommer helikopteren og kan se os. Osh, man, er du fucking sindssygeren, mand. Det der er jo ordentligt tæt på. Hvis den var et. Okay, vi ligger os længere nede på vejen, tættere på vejen, for sådan når de kommer forbi. Eller du ligger over på den ene side, jeg ligger på den anden side, så når de kommer frem, jeg henter skiltene. Når de kommer der, læg dig. Bang. Det er virkelig bare sådan noget her, mand. Så til at bruge shotgun, okay? Giv den over på den anden side. Ej, de kommer mod os, de kommer mod os! Jeg fik den ene, jeg fik den ene. Ham den skød fik jeg. Det kører også varmvogn rundt om os. Ja, hold øje med den. Han kommer tilbage. Han gik besat efter mig, det kunne jeg se. Han kørte kun efter mig. Hvorfor ikke efter dig, kun mig? Okay. Han ramte mig lige i synet. Han ville nok aim. Det forstår jeg også godt, det ved jeg også, Jort. Nå, men ses, jeg skal til at slukke nu. Altså, det er lidt, ja. Men jeg kan bare komme på igen i morgen, hvis det er, måske. Ses. Helt i orden. Jeg ser lige, hvor mange kills jeg har fået. Ja, hej. Du skal ikke trykke der, så ender med... Nå, okay, men så skal du betale for ny TV og en ny PlayStation. Det ved jeg godt, det er du. Jeg har sagt det til dig, du ved hvor mange gange. Du fatter det åbenbart, ikke? Nu! Ja,